Radioavisen med en særmelding. Der opstod for få minutter siden panik ved Nørreport Station i København, og vi stiller direkte om til vores reporter på stedet. Jeg står her på Nørreport Station, hvor en ufattelig hændelse lige er indtruffet. Der er virkelig kaotiske tilstande, og folk de vælter op ad trapperne stadigvæk her flere minutter efter hændelsen. Jeg vil nu forsøge på en øjenvidende beretning. Carsten Johansen, jeg kan forstå, at du er meget rystet over begivenheden. Det er ufatteligt. Altså, jeg var på vej ned til stationen, da det var, at det skete. Og der opstod panik omkring mig, og jeg var egentlig lidt i tvivl om, hvad der helt er sket, men jeg tænkte bare på min kone, og jeg ville ringe til hende for at høre, om hun var okay. Jeg synes, det er ufatteligt, at sådan noget sker her i lille Danmark. Det er det mest utrolige, jeg har oplevet i mit liv. Mads Timmer Rockby, Nørreport Station. Tilbage til studiet. Det var deres udsending med en direkte beretning fra Nørreport Station, hvor der som sagt er udbrudt kaoslignende tilstande i det regionaltog til Ringsted 907 mod al forventning ankom til tiden. It's the end of the world.